Det er altså min ven, det her. Carl Erik. Og han er simpelthen embossy underliv. Hans underliv, det er simpelthen dødt. Og det, jeg hjælper ham med, det er at massere hans nosser. Men det gør jeg ikke lige nu på åben skærm, fordi det bruger han så meget ikke om. Jeg skal gøre det under opsyn, ikke? Så det er mig og Carl Erik. Hej igen. På gensyn i Æselfonden. Støt Æselfonden.